står foran isbjørnanlægget her og kigger på vores isbjørn Inuvik. Hun skal flytte her fra Zoologisk Have i morgen. Det er jo sådan, at isbjørnen på et tidspunkt ikke skal gå sammen med deres mor længere. Og der er vores isbjørn altså nået til nu. Hun kan klare sig selv, og det er tid til, at hun skal flytte hjemmefra. Så hun skal flytte over til et dejligt nybygget anlæg over i Finland, og der skal hun gå sammen med 2 andre hunder. Nu har vi fået bedøvet Inuvik, og det gik fint nok. Hun skulle lige have sin bedøvelse over nogle gange. Hun blev stukket i skulderen. Og da hun så blev træt og lagde sig ned her, så kom dyrlægerne og lige gav lidt ekstra bedøvelse, og nu sover hun altså helt tungt. Jeg skal lige have mit håndtag her. Ja. Lige nu tjekker vi, om hendes krop er okay. Hun har sådan en lille bule, vi kan se på kroppen, når vi bare kigger udefra. Den skal vi lige kigge på, om det er noget særligt, der skal gøres noget ved. Så lige nu er de klar til at løfte. Og det handler selvfølgelig om at løfte med en rigtig teknik, så man ikke får ondt i sin ryg. Det er et tungt dyr, hun vejer 340 kilo. Så der er altså noget, der skal løftes her. Og så er det vigtigt at få hende rigtigt ind i kassen, så hun ligger den rigtige vej og ligger ordentligt med sin krop. Så det skal vi sørge for, imens vi får hende ind her. Sidste hug. 1, 2, 3. Yes. Så har vi fået Inuvik ind i kassen. Hun ligger der og har det rigtig godt, imens hun lige får kigget på sine tænder. Og det er jo fordi, at Inuvik før har haft en knækket hjørnetand. Og derfor vil vi gerne være sikre på, når vi sender hende afsted, at alt er, som det skal være. Så er det lige det helt store tandtjek, vi har gang i her, inden at Inuvik skal afsted. Der bliver lige kigget godt på tænderne for at se, om de alle sammen er fine. Det kan jo være noget, der er knækket. Tandfen har fortalt os, at Inuviks tænder ser super fine ud, så det er vi glade for. Så kan vi trygt sende hende afsted. Så lige nu er dyrlægerne i gang med at få taget en blodprøve. Så kan de analysere på den og se, om der skulle være noget, der afslører, om der er noget med hendes organer. Det håber vi selvfølgelig ikke. Men vi vil gerne have lukket lågen, inden hun skal vågne op, så vi er helt sikre på, at vi kan lukke lågen. Ja, så i løbet af 4-5 minutter, så er hun vågen inde i kassen. Og så sørger Rasmus for lige at få lukket kassen ordentligt med nogle gode bolde, der bliver skruet fast. Så vi er sikre på, at lågen den ikke går op. Så er Inuvik kørt afsted, og alt gik jo super fint lige efter planen. Og nu ankommer hun til Finland her om et par dage, så det bliver dejligt.